Jens Nielsen, først og fremmest tillykke med bronzemedaljen, som kommer i hus efter en 3-2 sejr over Herning. Lige kort, hvis du skal prøve at sætte et par ord på kampen i dag, hvad er det så for nogle ord, du vil sige? Jamen, det er jo, hvad skal man sige, både kampen i går og kampen i dag, det er fem perioder, hvor vi ikke rigtig spiller hockey. Det gør Herning så heller ikke. Det bliver jo lidt ingen takling og ingen intensitet. Men vi ender jo alligevel der til sidst i sidste periode, hvor det begynder at blive rigtig hockey lige pludselig, fordi på et eller andet tidspunkt vil begge hold gerne vinde alligevel, og så er det dejligt, at vi kunne vinde den bronzemedalje. Og er det også dejligt for dig også i forhold til fansen, at de får den sådan en eller anden form for god afslutning på sæsonen? Der har været noget turbulent, må man sige. Ja, det er han jo helt sikkert, og vi ville også hellere stå i en finale, end vi ville stå i en bronzekamp. Men nu var vi i en bronzekamp, og jeg synes, det var vigtigt. Vi snakker meget om, at det er vigtigt for fans, og det er også vigtigt for klubben at kunne sige, at man bliver 3 i stedet for 4. Så det var dejligt, at vi kunne vinde den. Hvis vi skal kalde det for punktummet på den her sæson, der har været, og så måske skal fokus over på næste sæson, hvad er det så for nogle forandringer, der skal til, for Aalborg de kommer tilbage til de her finaler og med omkring pokaltitler og mesterskabet? Jeg tror, det er det, som jeg snakker om også i starten, at vi får et stabilt spil, et hold, der kan spille systemet hele vejen igennem i hver kamp, og ligesom være stabil i hver kamp, og ikke have de der ups and downs, som der har været mange gange. Vi skal prøve at holde et højere niveau hele vejen igennem, så nogle gange har man ikke dagen. Sådan er det i sport, det er lige meget om det er fodbold, hockey eller håndbold, at der skal man selvfølgelig kunne spille godt, selvom man ikke lige har dagen. Så kan man sige, at den her stabilitet, du snakker om, hvordan er det, man får den skaffet ind? Fordi det lyder jo nemt at sige, at man skal have stabilitet. Hvad er det for noget arbejde, der skal gå igennem dig og Ronny i løbet af sommeren for at få skabt den her stabilitet? Jamen, det er jo, at man har jo spilsystemer, og man vil gerne have, at holdet skal følge de spilsystemer. Og det spilsystem, man har, er det jo så også vigtigt, at man har de spillere, der kan spille det spilsystem, som jeg nu engang vil spille. Og det gælder om at finde de spillere, der passer ind i det. Og så selvfølgelig uden at røbe alt for meget, hvad er det så for nogle spilsystemer, du håber på at kunne sætte dit præg på i forhold til Aalborg Pirates anno 2024-25? Jamen det er jo det, vi begyndte at se i slutningen af sæsonen, med at vi vælger vores balance, kan man sige, i spillet, om vi skal gå fremad, eller om vi skal bare hjemad og spille smart i mange situationer. Altså mit mindset er ikke så mærkeligt, at det er meget svensk, og som de fleste hold i Sverige, de spiller. Og det er jo sådan, jeg godt kan lide at spille hockey. Tusind tak, godt lykke med bronzemedaljen. Mange tak.